Den institutionelle konkurrenceevne. I flere politiske sammenhænge er en stor offentlig sektor blevet set som en hindring for vækst i den private sektor. Modsat kan der argumenteres for, at en velfungerende offentlig sektor er en nødvendig forudsætning for en konkurrencedygtig privat sektor. Iagttagere har sammenlignet de nordiske velfærdsstater med en humlebi, som i teorien ikke skulle kunne flyve. Kan du kigge op? Ja, trods i international sammenhæng meget store skattefinansierede offentlige sektorer scorer de til denne højt på samtlige internationale hitlister. I begrebet institutionel konkurrenceevne indgår netop flere parametre, som ikke alene kan sikres ved hjælp af markedsmekanismer. Det gælder fx uddannelse, infrastruktur, dvs. veje, jernbaner, havne og telekommunikationer. Det gælder også forskning, som er et troværdigt konflikthåndteringssystem, men også bløde værdier, som at der er gode muligheder for børnepasning samt et socialt sikkerhedsnet til at mindske sociale konflikter i samfundet. Også et sociologisk begreb som samfundets sammenhængskraft indgår i